Hej, jeg hedder Tue Patterson. Jeg er fagekspert hos Bolius. I dag der vil jeg fortælle om entrepriseformer. Når du skal i gang med et byggeprojekt, så vil du skulle stille dig selv en masse spørgsmål. Om det skal være et lille hundehus ude foran, eller om det skal være et stort nyt hus, der vil være en masse spørgsmål, du skal tage stilling til. Og der vil formentlig være nogle ting, som du ikke helt er ekspert indenfor. Der kan det ofte anbefales at have en rådgiver i ryggen. Og nogle gange der er det til at lave en enkelt ansøgning eller et enkelt dokument. Andre gange der er det til at bruge i hele forløb af det projekt, man nu engang har gang i. Du vil skulle gøre dig tanker om jura. Der vil være nogle byggetilladelser, der skal laves. Der vil være nogle forskellige dokumenter, der skal udfyldes. Og der vil være nogle kontrakter, der skal laves med enten entreprenører eller håndværkere. Der er noget økonomi i det. Du skal indhente tilbud. Du skal finde ud af, hvad den rigtige pris er. Og undervejs i et byggeforløb, der vil der næsten altid komme et eller andet, hvor du skal tage stilling til, om det er den rigtige pris, eller hvad der skal gøres i stedet for. Så er der noget projektering og noget teknisk snille, der skal i gang. Har du den kasket på, som kan udfylde spørgsmålene og kan svare på alle spørgsmålene fra håndværkere og entreprenører undervejs? Eller har du igen brug for, at der står en rådgiver derhenne og lige visker dig i øret, hvad for nogle ting, der kan gøres i stedet for? Og tegninger til kommunen. Nogle gange så kan det være en papirserviet i nogle kommuner og nogle meget simple sager, men andre gange så er der altså brug for et ret stort lag af tegninger for at kunne udfylde, hvad de har brug for. Til sidst så er der også noget med tiden og byggepladsen. Kan du selv overskue en byggeplads? Kan du selv styre tiden? Har du mulighed for at dukke op, når der er spørgsmål? Eller har du brug for, at der er nogle andre til at sætte det? Du kan igen bruge byggerådgiveren, men du kan også vælge entrepriseform, hvor det ligger sig ind under entreprenøren og tager sig af de forskellige tidsspørgsmål og byggepladsspørgsmål, der kommer. Så nu vil jeg gå i gang med at fortælle lidt om fagentreprenøren, hovedentreprenøren og totalentreprenøren. Fordele og ulemper og hvad der kan være til hvilke projekter. Fagentreprisen. Den vil man typisk vælge, hvis man er i gang med at skulle lave en ny carport, en udestue eller en tagudskiftning. Den kan også godt brede sig over meget større projekter, og naturligvis også mindre projekter, men det er der, man ofte ser den. Du har valgt at være kaptajn på skibet. Du står for tegningerne, du står for beskrivelser, du står for indhente byggetilladelser, og i øvrigt udfærdige, hvad der er dokumenter. Allerede her er det nogle gange en god idé at få en byggerådgiver ind over, fordi der kommer altså mange dokumenter, hvis man begynder at komme lidt op i størrelsen på sit projekt. Der skal indhentes kontrakter for forskellige håndværkere. Nogle gange er det en enkelt håndværker. 2, 3, 4, 5. Alt efter størrelsen på projektet har du brug for et vist antal håndværkere. I den her udgave af en entrepriseform, der er det dig, der står for at indhente hver enkelt håndværker til sagen. Når projektet så går i gang, så skal det styres. Det er dig, der står for det. Det er dig, der sørger for, at de rigtige folk kommer på de rigtige tidspunkter, at tingene er handlet ind til de rigtige tidspunkter, og at i det hele taget tidsforløbet på byggepladsen kommer til at fungere. Igen vil jeg understrege, at en byggerådgiver kan være en rigtig god mand at have, også for at køre tilsyn og sørge for, at kvaliteten er som aftalt med håndværkerne, eller at de byggetekniske løsninger er klaret, som de nu engang burde være. Der er nogle plusser og nogle minuser ved at køre sådan en fagentreprise. Plusserne. Som sagt, du er kaptajn på skibet, du styrer selv, hvordan det skal være. Det er nemt at justere undervejs. Kommer du i tanke om, at du i øvrigt gerne vil ændre på noget, så er der ikke en masse andre, der skal køres ind med. Du styrer det. Du siger, jeg vil gerne have nogle andre fliser, jeg vil gerne have et andet udhæng. Der er selvfølgelig nogle begrænsninger, men du går ind og kan styre meget mere, hvis du klarer den på den måde. Lokale håndværkere. Det kan både være for, at det er nogen, du kender, nogen, der har et godt ry i området, eller det kan være, at du gerne vil støtte lokalt samfund. Så kan du selv vælge lige præcis den håndværker, du har løst i de enkelte sager. Minuserne, dem er der altså også. Det er tidskrævende at køre sådan et byggeprojekt. Der er naturligvis nogle af dem, hvor man kan sige, det går nok at skulle styre sådan en sag her. Men der er også dem, hvor det kommer til at bruge meget tid, både før, men også undervejs i projektet. Der vil være uafklarede opgaver. Der vil være ting, som er faldet mellem to stole. Der vil være noget, der ikke er i tegningerne, der er noget, der ikke er i beskrivelserne. Det er dig, der skal sørge for at have styr på dem og få løst problemerne undervejs. Igen, byggerådgiveren kan hjælpe dig, men den hænger på dig. Og sidst, men ikke mindst, når der så er nogle ting, der går galt undervejs, og det sker altså relativt ofte i byggeprojekter,
så er det dig, der skal sørge for at løse problemerne. Det er dig, der skal få håndværkerne til at arbejde videre sammen. Det kan være, at de er uenige med dig selv. Jamen, så er det dig, der står for at skulle klare tingene. Så der er minuser, der er plusser. Det kommer an på sagen, det kommer an på dig. Så igen, overvejelsen. Kan du klare at styre hele skibet? Hovedentreprise. Den vil du ofte se brugt ved tilbygninger, ved store ombygninger, eller ved lidt mere komplekse byggeprojekter som badeværelse, hvor der er mange forskellige håndværkere indenover. Du står stadigvæk og skal sørge for, at tegningsmaterialet er der, beskrivelserne er der, og du søger byggetilladelsen. Men der, hvor hovedentreprisen ændrer sig i forhold til fagentreprisen, det er, at der bliver lavet én kontrakt nu. Den ene kontrakt bliver lavet med hovedentreprenøren. Og derfra, så kan du læne dig lidt mere tilbage og sige, nu er det jer, der styrer derude. Han går ind og får lavet nogle aftaler med, med underentreprenører. Hvor mange han har brug for, hvem han har brug for, det er op til ham. Nogle gange så kan hans eget selskab måske klare mange dele, men nogle gange hiver han en masse folk ind. Det styrer han. Han leder byggepladsen. Han sørger for, at det hele kan komme til at forløbe, som det skal ude på pladsen. Og han koordinerer. Rigtig vigtigt. Det er ham, der sørger for, at de forskellige håndværkere kan komme til det rigtige forløb. Der er tid til alle. Byrådgiveren står stadigvæk herude. Fordi han er altså stadig god at for det første er med i de ting, der er i tegninger, beskrivelser og byggetilladelse. Han skal selvfølgelig også gerne have et øje på, hvordan kontrakten bliver lavet. Og tilsynet. Tilsynet er vigtigt derude, fordi at der er nogle krav i en kontrakt om, hvordan tingene skal være, men det er rart at have en mand, der ligesom kan føre tilsyn undervejs i byggesagen. Så det er sådan en opdeling i det. Der er plusser og minuser igen. Et stort plus, der er en mand, der styrer det. Underentreprenørerne, det er hans ansvar. Det er ham, der skal lave kontrakter med dem. Det er ham, der skal fordele opgaverne. Så når han ligesom har skrevet under derovre, så er det ham, der styrer det. Det er langt mindre tidskrævende. Den første del er sådan set nogenlunde det samme. Men når projektet går i gang, eller der er endnu før, fordi han skal også hente kontrakterne hjem, så er det altså hovedentreprenøren, der står for det. Og der er meget arbejde hos ham, som du slipper for. Ulempen. Du kan ikke sige, at du kender en god håndværker. Du kan forsøge, men det er ikke sikkert, at han kommer ind på holdet alligevel. Og indflydelsen på, hvem der står på din grund og laver projektet, det er ikke længere hos dig. Du står altså stadigvæk selv for en pæn del af arbejdet. Du har tegninger, du har beskrivelse, og du har byggetilladelsen. Men den store humpel, som er, når man er i gang med selve sagen, der er en hovedentreprenør, der står for det. Totalentreprisen. Totalentreprisen vil du som privat bygherre ofte støde på, hvis du skal have et typehus som parcelhus, rækkehus, eller hvis det er, at du skal have bygget et nyt sommerhus. Du kan læne dig tilbage, når du har skrevet én kontrakt. Den kontrakt er jo med totalentreprenøren, og han har derefter ansvaret for at køre resten af processen igennem. Der vil selvfølgelig være nogle ting, hvor du skal bidrage, fordi at tegningerne vil du formentlig gerne have en vis indflydelse på, lige så vel som der er nogle materialevalg undervejs og andre ting, der lige skal afklares. Men overordnet set, når den kontrakt er skrevet, så kører toget med totalentreprenøren. De indhenter byggetilladelsen. De har et sjak af håndværkere, så de kan ligesom klare alle processer og alle dele i forløbet. Og de har byggelederen, der kører pladsen derude. Jeg vil stadigvæk anbefale at få en byggerådgiver med. Der kan både være noget undervejs ved kontrakten, men der kan også være i selve byggeforløbet, at det kan være rart at have en mand ude og køre tilsyn en gang imellem. Især hvis der er nogle lidt kritiske områder, hvor lige skal tjekkes lidt ekstra op på kvaliteten. Plusser og minuser. Det er ret nemt at få lavet sådan en type hus. Du kan læne dig tilbage relativt hurtigt, så kører det derudad, og de har langt ofte styr på alle dele i projektet. Det kan være ret hurtigt, i og med at de netop har håndværkere og byggeledere, de har samlebåndet, hvor den dag man har skrevet under, så kører den egentlig derudad med, at der bliver truffet materialevalg, der bliver tegnet de tegninger, der skal til, byggetilladelsen, den er der styr på, hvad for nogle materialer, eller hvad for nogle tegninger og dokumenter, der skal med i, så den kører ret hurtigt afsted på den måde. Ulemperne. Der er lidt mindre udvalg af totalentreprenører i forhold til en hovedentreprenør eller en fagentreprenør. Der kommer flere og flere af de her år, fordi et typehus bliver produceret i større stil, end de har gjort tidligere. Men udvalget er lidt mindre. Det er nogle store firmaer, der skal til, i og med at de skal have så mange håndværkere i stald, plus de skal have
arkitekter og ingeniører med på holdet. Alle beslutninger skal tages fra start. Det kan være svært, hvis man har taget beslutningerne og skrevet under på dem, materialevalg eller noget udseendemæssigt, at begynde at ændre undervejs. Så når ligesom en gang for alle har skrevet under på kontrakten, så kan den blive dyr at ændre i. Det kan formentlig lade sig gøre, langt de fleste accepterer det, men det kan koste, og det kan stoppe byggeriet i en periode, som gør, at ja, hele forløbet bliver forlænget. Men mange vælger det i øjeblikket til typehus og sommerhus. Nu er jeg gennemgået de tre entrepriseformer, som vi snakker om i dag. Det allervigtigste, inden du kommer i gang, er jo altså, tag spørgsmålet seriøst, du har inde i dit hoved. Vær ærlig over for dig selv. Hvor har du brug for hjælp? Hvad kan du? Og sidst, men ikke mindst, vær omhyggelig, uanset hvilke entrepriseform du vælger. Der er spørgsmål, du selv skal tage stilling til. Giv dig tid til dem, og gør det grundigt.